Han ville tale med så mange som muligt. Derfor så han helst, at den enkelte samtale blev kort. Af den grund havde han udviklet samtalens kunst i en retning, som tjente det formål. Hvis han spurgte, hvordan går det, kunne han risikere at få et langt svar ud af det, hvis folk tog hans spørgsmål på pålyden. At spørge folk om, hvad klokken var, gav næsten altid et kort og præcist svar, men han kunne jo ikke spørge alle i et rum om, hvad klokken var. Resultatet af det ville ret hurtigt blive, at der ikke var nogen, der gad snakke med ham, fordi det jo var noget mærkeligt noget at gå og spørge alle om. Så han fandt på andre ting at sige. Se der, kunne han for eksempel finde på at sige, imens han pegede på noget helt vilkårligt. Hvad? Eller ja, det bord er lavet af palisander, ville folk så sige. Det var så den samtale.